Hun har lige smidt sin paraply væk. Hun har fødselsdag. Kan I se det? Nu skal vi rigtig ind, og skal vi holde en fest. Vi går lige indenfor. Det er Christoffer. De fisker efter æbler, som jeg har købt. Se, her står der. Sille er fødselsdagen. Har Tino sted nu. Boksen. Ja, meget gerne. Så skal jeg bare nogle andre bukser på og trøje. Men vi skal filme lige nu en Sims-video. Den er lidt hurtigere end sidst. Nej, den skal vare 5 minutter. Den her skal vare 5. Kom, lad os komme videre med spillet. Nu kan I læse de. Lad os komme videre med spillet. Og vi laver en video igen, når vi er kommet til den næste årstid. Vinter. Se, hun har lige haft fødselsdag. Og nu kan vi vælge en karriere til hende. Hvad hende sige? Ja, hvad synes I? Vi lægger den på Facebook. Okay, hvad synes I? Okay, jeg synes... Tror du, der er godt med noget motion? Ja. Hvad sker der? Skal vi se, hvordan hun ser ud nu? Ja, nu ser hun sådan her ud. Ja. Det er snart vinter. Og den årstid har jeg ikke tjekket. Hun fisker efter æbler. Det er en ædekonkurrence. Ja, okay, men de fanger æbler også. Ja. Den har jeg lige købt, når jeg har bygget. Vi var lige flyttet. Vi flytter nærmest hele tiden. Det er sjovt. Ja. Nu holder vi en fest. Og jeg har også overnaturligt på en tidspunkt lavet en video, hvor vi viser det. Jeg har også en fest. Vi skal holde en fest for hende der, datteren. Som nu er ung voksen. Datteren. Det er ikke datteren, det der. Det der er datteren. Nej. Jo. Godt. Se, skal vi invitere et rumvæsen? Ja, invitere klart et rumvæsen. Så inviterer vi hende der, så inviterer vi... Vi kommer tilbage i en ny video, når vi har inviteret menneskerne.